Her har vi liggende det indstik, som kommer i Ugeavisen. Det hedder Kirkerne i Køge. For det første kan man læse, at vi har en række aktiviteter i vores forskellige sogne, og herunder også gudstjenester. Herudover er der også redaktionelle omtaler af forskellige, det kan være samfundsmæssige ting, der bliver taget op. Det kan være noget om døden, det kan være noget om bisættelse, det kan være noget om borgringen eller lignende. Det er noget, som peger ind ad mod kirkerne. Ideen er faktisk opstået nedfra, og nedfra det betyder i den sammenhæng, det kommer fra sognene. Vi var nogle stykker, der satte os sammen og diskuterede det her, og så kom vi med et oplæg til alle vores kollegaer, som er formænd i de andre menighedsråd. Der blev vi enige om, at vi vil lave en fælles kommunikationsløsning. Avisen bliver lavet på den måde, at vi har ansat en fælles redaktør, som arbejder sammen med en kontaktperson ud fra de enkelte sogne. Og derfra sender vi så input ind til redaktøren, som så laver det endelige blad. Det, jeg synes, vi har fået ud af Kirkerne i Køge, det er, at vi har fået et fælles identitet for alle kirkerne i Køge Provsti. Førhen var det meget individuelt, hvad de enkelte sogne havde udtryk i de forskellige annoncer. Nu har vi fået et fælles format, et fælles ansigt udadtil.